Så nogle gange, som man kan se, så kan jeg godt blive lidt lækker sulten, og det er jeg faktisk også blevet nu. Så jeg har hoppet i det muntre køkken og fået besøg af dig, Mads, ja. Som er anfører på det danske konditorlandshold. Det er korrekt. Er det noget, man stemmer om, eller er det noget, man bare tager anførerbindet? Det er noget, vi finder ud af i fællesskab. Okay, ja. Mads, det skal handle om æggehvide. Ja. Og hvad bruger man æggehvide til? Æggehvide har forskellige egenskaber, men en af de helt store egenskaber, det er, at det kan binde en masse luft, fordi det indeholder så meget protein. Ja. Okay. Hvad kan gå galt ved at pisse sådan lidt? Der kan være urenheder i skålen, eller du kan få lidt af blommen med, når du deler ægget osv. Så det gælder om at være rigtig renlig, når du skal pisse din ægget. Hvad sker der, hvis der kommer lidt af blommen med? Så vil det ikke binde luften, som det sker, og så bliver det noget tyndshop eller noget. Okay. Jeg har hørt, der er sådan en lille husmor-trick, at en æggehvide er stiv nok, når man kan gøre sådan her, og man ikke får det i hovedet. Det er rigtig godt. Er det rigtigt? Ja. Jeg tænker, Mads, vil du piske et? Det kan jeg godt. For jeg har skaffet sådan en her til dig, så kan du lige begynde at piske. Perfekt. Og imens du gør det, så skal jeg præsentere mine 25 piskere. Hej med jer. Hej. Godt at se jer. Jeg vil lige præsentere. Her der står der 5 konditorer. Herover der står der 5 malere. Hej med jer. Hej. Jeg ved ikke hvorfor, men det er godt. Herover der har vi 5 pensionister. Bedsteforældre. Ja. Ja. Så har vi 5 børn. Hej med jer. Er I gode til at piske? Ja. Det er godt. Og herover der har vi Livgardens Troubadourkorps. Er det rigtigt? Tramburkors. Ja. Kan I finde ud af at piske? I er trommeslager alle sammen, ikke? Det er godt. De her 25 mennesker, de har hver fået sådan et piskeris her. Og så får de altså 1 minut til at piske. Og jeg håber virkelig, I pisker godt. Lover I mig det, for det er mig, der skal teste, om det virker. Ikke? I har 1 æggehvide, I har 1 minut, og I har et helt normalt piskeris. Er I med på den? Det er godt. Nu hopper vi lige op til Mads og ser, hvor hurtigt det egentlig går med et elektrisk piskeris. Hvordan går det, Mads? Det ser da godt ud. Værsgo. Ej, du har pisket det. Okay, nu gør det. Det virker! Det er sådan her, det skal se ud. Nu ved I altså præcis, hvordan det skal se ud. Der er 25 piskere. De har et helt normalt piskeris. Og så har de 1 minut og 1 ægget. Sådan. Mads, vi er klar? Ja. Ja, og man kan jo ikke vide, hvad der kommer til at ske. Nej, nok om det. Er I klar til? Er alle klar til at piske? Ja. Jamen, så tæller jeg ned. Godt. 3, 2, 1. Værsgo, pisk. Ja, ja. Ej, der bliver kæmpet godt. Det kan jeg godt lide. Hvordan går det over med børnene? Pisk, børn! Vi sekunder tilbage. Ej, så godt ud herovre, bedsteforældrene. Og malerne. God malerhånd. Er det hårdt? Det rører pinden, når jeg... Det ser da godt ud. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Hvor blev der pisket? Har I ondt i armene? Er alle okay? Det er godt. Jeg starter hernede. Den er jeg næsten sikker på, at den kører. Jeg starter her. Der var ikke noget. Der var heller ikke noget. 3. 4. 5. Bliver lidt mere usikkert. 6. 7. 8. 9. Nu er tæt på! 10! 11! 12! 13! Det var så 12 kun! Ej. Hvor meget er vi oppe på nu? Nu skal jeg lige være med. Glemte jeg at tælle. Var det 10? 13? Er vi med på den? Er vi nået hertil, ikke? Oha. Ej! Nej! Nej! Vi er dårlige! Ja, den holdt! Sådan! Tillykke med det! 14! 15! 16! 17! 18! Hvor du lærte at tromme! Sådan der! Det, nu skal jeg lige være helt sikker, nu glemte jeg at tælle, vi har fået alt det her i håret. Er vi helt med på? Der er 18 pisket, og jeg er helt våd ned ad ryggen.